Med den nyeste version af WordMat, så er det ret let at få lavet stykkevise funktioner. Og hvordan ved man, om man har den nyeste version af WordMat? Det gør man ved at klikke på WordMat og klikke på om. Og hvis man har version 1,29 eller en senere version, så virker det her trick. Jeg laver et matematikfelt ved at trykke Alt M, og så går jeg ind under parentes. Og hernede i bunden, normalt så starter cursoren heroppe for oven, men hernede i bunden ligger den her stykkevise funktion, som vi også nogle gange kalder en gaffelfunktion. Og jeg har en funktion i tankerne, som jeg gerne vil have tegnet. Først skal den tegne noget af en parabel, og det skal den gøre, når x er mindre end 2. Og så skal den tegne minus x plus 6, og det skal den gøre, når x er større end eller lige med 2. Så ved jeg, at grafen bliver sammenhængende. Jeg har allerede lavet det her eksempel. Så skal jeg bare stille mig et eller andet sted. Jeg behøver ikke at markere hele matematikfeltet. Jeg skal bare stå et sted i feltet, klikke på WordMat, og så kan jeg klikke på graf. Jeg kan også vælge den her drop-down menu og vælge GeoGebra 5. Så åbner den GeoGebra op. Det tager lige et øjeblik. Den kommer der. Og så har jeg tegnet funktionen her. Her var den del af grafen herhen til 2. Og så den lineære funktion derude. Husk altid at få trukket forskriften ind, så man kan se, hvad det er for en graf, jeg har fået tegnet. I kan se, det står, ligesom det gør over i WordMat. Og jeg kan bedst lide, at jeg også kan se gitteret, hvis jeg nu lige skulle ind hurtigt og lave en aflæsning. Og så er der tilbage at gå i redigere og kopiere tegningen. Og så gå tilbage til Word, og så kan jeg indsætte min fine graf her til den funktion, jeg havde fået givet.